Men det er jo ikke en svær bane i dag. Det er jo ikke svært. Den ligger bare der, den der gule kejl. Ja, den gule kejl, det er faktisk midten, fordi det er midten af blind pointet, der hvor den midterste support ligger. Det er en super simpel bane. Der er næsten ingen der har blind point. Inklusiv Tiger. Jeg ved, det tror jeg godt, at han havde fundet det, men han tænkte bare, at jeg tager den kort om mig. Han kom til og så var han crazy i stillingsskiftet. Der lavede han sådan en smægtig. Så gad jeg ikke engang at lave stillingsskiftet. Stoppede den. Så vi ikke slipper porteren i dag. Lavede det samme som i går i næseprøve. Samlede en op og skulle til at kaste, smide den, så kaldte jeg ham bare ind. Og virkelig dum. Han var dum. Ja, og alt det her, der sker, ja, men nu får han også en ekstra kommando i fællesøvelserne for at komme ordentligt ind og se på plads. Det gider jeg simpelthen ikke blive ved med at have på dårligt. Så kan jeg lige så godt smide det også. Nu har jeg så dårlige point, så kæft, folk de siger bare den der kommando, jeg skal sgu da huske at filme hunden. Folk siger bare den der kommando rigtig tæt på kejlen, eller skiltet. Kan du ikke se det? Det må man ikke. Ja. Nå, men jeg har slet ikke set, at du var kommet. Magdalene, hun kan godt finde blindfold. Det kunne hun ikke. Ej, det kunne hendes far heller ikke. Virkelig flot, Anja. Ja. Det synes jeg også, Viggo gjorde han ikke det? Eller Hugo? Ja, han hoppede også højt. Det gør Komma faktisk også. Vil jeg faktisk sige. Nej.